En højere nydelse præsenteres i samarbejde med Jacobsen. Sådan en laks er en smuk skabning, men jeg vil gøre den endnu smukkere. Ved at bringe smagsstofferne i balance, får du det bedste resultat. Jeg salter med lidt havsalt, lidt koriander, lidt grøn anis og lidt kommen. Salten giver kødet fasthed og krydderien kompleksitet. Samspillet får englen til at synge, men de kommer til at synge endnu højere, hvis det du drikker til, spiller sammen med oplevelsen. Da laksen er fed, kunne det være en lys belgisk øltype, en hvid eller en blond, en frisk frugtighed, moderat bitterhed, alkoholen og kulsyreindholdet både renser og vækker smagsløgne. Dog skal øllet drikkes helt koldt. Husk på den gamle tommelfingerregel om, at du får det bedste ud af øllet ved at tage alkoholprocenten og så lægge 3 grader til. Så er der serveret. En højere nydelse blev præsenteret i samarbejde med Jacobsen.